Hej, velkommen til Fitness World på Jens Bakkelsens vej. Vi leder jo altid efter nogle effektive metoder til, hvordan man kan sætte sin forbrænding op. Og i forbindelse med det, så har jeg inviteret Simon med, vores fitnessinstruktør. Ja, tak. En klar ekspert, også på det lidt alternative område, som vi skal have fat på nu. Vi har fået fat på en chili, en stor og en lille. Og det er en, der hedder Nagayolokia. Ja, og den går under kategorien for at være ekstremt stærk, så den ligger på en lidt højere skala end for eksempel abonnerende. Ja. Men skal vi ikke... Jo, lad os prøve, lad os kaste os ud i det. Der er jo noget med, at man sætter sin forbrænding op, når vi spiser sådan en chili der. Og nu må vi se, om sådan en chili kan erstatte træning. Det tvivler jeg nu på. Vi skyller lige for god ordens skyld. Ja, forsøg at give den lige i over, så jeg ikke snyder. Så tager jeg den lille der. Så tager jeg den lille her. Vi snuse lidt til den først. Jamen det siger du, man skal jo. Jeg tror, jeg skal have begge to ind i munden. Og som sagt, så er det jo ikke andet end en peberfrugt, for det er ikke det, vi snakker om. Simon? Ja? Det var hyggeligt at lære dig at kende, hvis det her det går galt. Det er selvfølgelig ikke noget, vi anbefaler derhjemme. Men, det går ikke galt. Det virker. Det gør det. Det tror vi også på. Hellere spise en chili, eller tage 5 km på løbebåndet. Ja, det må være den korte vej, den her vi er i gang. Det tror jeg, det er. Ja. Skål. Skål. Udover det, så kan jeg lige forklare her lidt en mandsat. På mandag, den 20. Der er vi åbent hus. Hvad skal du huske at komme? Så har du 14 dages gratis gavekort til en ven. Og så... Ja, hvad siger du? Så er der programplanlægning. Så 175 kroner. Så du bliver stærk som en chili. Og så... Ja, der er bid på den her. Du kom til programlægning, Simon. Og så har du... Og så har du... Lad os have det med. Jeg kan lige igen forklare omkring det åbent hus. På mandag, der kan I tage alle jeres venner med. De venner kan spare opvarmning på 2,99. Vi springer allerede, vi snyder lidt og starter på forsalg fra lørdag, hvor I kan gå ind online og melde jer på og spare de 2,99, så I kan springe køen over. Så alle jer, der har, hvordan har du det, Simon? Du drikker mælk, det skal jeg sgu da også, så. Så snakker vi om, at vi havde noget indvordet målinger. Hold nu kæft. Den er god, den her. Nej, jer der har givet 14 dages gavekort ud inden fredag, så skal det her indløses. Og som sagt, melde ind lørdag, søndag og mandag, har I besluttet jer, så kan I virkelig spare mange penge her. Det er meget stærkt, det her. Vi vil gerne nominere et andet center til den her tidlige udfordring. Så vi nominerer Fitness World Bazaar Vest, vores nye center i Aarhus. Og de er jo ret kulturelle ude, så de kan det der spicy. Så værsgo Bazaar Vest, de har en uge til at opfylde den her. Tak for i dag. Tak. Fuck, den er meget stærk. Hvad så? Hold da kæft. Stop. Det er noget helt andet end den anden chili der. Nå, ja, det var helt andet. Hold da kæft. Skal vi med i chili for kram næsten? Det er ret at spytte ud i spanden. Ja. Det var altså brækket. Hvor har du papir?
Der. Nu ved jeg, hvordan Bubber har det. Fokus, Kenneth.